Masser af gas i Danmark. Det er en katastrofe, og det skal stoppes. Vi håber jo, at når der kommer noget opmærksomhed om det, at folk vil have stoppet det. Der skal svejses noget fossil infrastruktur her. Gør plads, gør plads. Politikere skal konfronteres med, hvorfor er det, vi investerer her. Så kan man ikke sådan forsvare, at vi har en ambitiøs klimaplan mod 70% reduktion, samtidig som vi graver et rør, som skal pumpe altså millioner kubikton med gas. Skal mere gas i Danmark? Vi er med til politisk gadeteater en fredag eftermiddag i Odense Centrum. Klimaaktivister fra blandt andet den grønne studenterbevægelse og Extinction Rebellion vil gerne gøre opmærksom på det omfattende anlægsprojekt Baltic Pipe, der skal transportere CO2-forurenende norsk naturgas tværs gennem Danmark til Polen. Vi synes, det er virkelig skidt. Altså, vi ser virkelig ikke, hvordan man kan have tilladt det her, fordi det er en investering, som er rigtig langtid i fossile brændsler. Altså, det kommer ikke til at betale sig, for om 2063 mindst, skriver Information. Og det er jo langt forbi den del, hvor vi ser os selv i en grøn fremtid, hvor vi skal have altså en fossilfri infrastruktur. Modstanden imod Baltic Pipe er langt fra ny. Der har været mobiliseret mange protester imod det kæmpe projekt, der fra flere sider er blevet beskyldt for at flyve under den offentlige radar. Vi føler os kørt hen over en meget stor maskine i det her projekt. Det er et forslag til 16 milliarder kroner, som slet ikke er været i Folketingssalen. Jeg tror på, at nogle gange, så er det godt nok, at vi lige siger stop. Altså hertil og ikke længere. 230 km gasrør med CO2-forurenende norsk naturgas på vej til Polen. Tværs igennem fredet dansk natur, landbrugsarealer og anden privat ejendom. Det har nu fået borgere fra Jylland, Sjælland og Fyn til at gå sammen om at stille et borgerforslag til Folketinget. Et forslag, der handler om at få stoppet anlægget af gasrørledningen Baltic Pipe i Danmark. Baltic Pipe har jo aldrig været behandlet i Folketinget. Den har jo sådan set været klaret i Energinet i den virksomhed, og så har den været klaret af en klima-, energi- og forsyningsminister. To af slagsen, Lars Christian Lilleholt og Dan Jørgensen. Så Folketinget har aldrig haft mulighed for at tage stilling til det her. Så skal den trækkes, den store jernledning, den skal så trækkes herhen. Så skal hele havbunden graves op. Vi er blevet overrulet som borgere i det her. Det synes jeg, det er forkert. Og så samtidig med, så synes jeg også, at vi ødelægger rigtig meget af Danmarks natur. Og havbunden også. Det er helt sikkert et projekt, som har et demokratisk underskud i sig. Og det er derfor, vi har taget initiativ til det her borgerforslag nu, fordi vi synes, at alle folketingspartier simpelthen skal på talerstolen i Folketinget og give en begrundelse for, hvorfor de bakker sådan et projekt op, som er imod den nye klimalov. Men tilbage til Odense Centrum en fredag i oktober, hvor klimaaktivister fra blandt andet den grønne studenterbevægelse er på vej gennem gågaden for at gøre opmærksom på det omfattende anlægsprojekt, der endnu ikke er behandlet i Folketinget. Noget, der måske ikke kommer til at ske, medmindre det lykkes at samle underskrifter nok til at få behandlet det borgerforslag, som man stadig kan skrive under på frem til den 1. november. Tror du, det her borgerforslag har en chance for at nå frem til nok underskrifter til, at det kan blive behandlet i Folketinget? Det tror vi egentlig ikke, altså ikke med denne her aktion alene. Altså det tror vi ikke, at det er sådan den største chance for. Men vi håber da alligevel, at vi kan skabe opmærksomhed om det, fordi altså de har jo ikke lagt det færdigt. Det er jo stadig ting, som skal til, og vi håber, at vi kan altså mobilisere i den tid og skabe en forskel.